Hvilken alder er de fleste, der kommer i jeres kirke? Jamen I mener op i fysiske kirke, ja. Gå ud fra. Jamen det svinger jo utrolig meget. Der er ingen tvivl om, at den største del af den fastere menighed, det er ældre mennesker. Heldigvis ikke kun ældre mennesker, men det er de mest trofaste af ældre. Det er der mange grunde til. Nogle har simpelthen tid. Nogle er kommet i en alder, hvor det at tænke over livet og døden, og hvad der sker efter døden, simpelthen er kommet tættere på. Jeg ved ikke, hvor meget de sidder hjemme på jeres værelse, eller på jeres café, eller hvor I sidder herinde og tænker, nu skal vi snart dø. Det håber jeg ikke, I gør. Men det kommer lidt med alderen. Og det kommer for mange faktisk ret tidligt med alderen, altså det er ikke bare gamle. Men vi har også unge familier, men de har jo så det dilemma, at dels så har vi alle sammen rigtig meget at løbe til, og dels så har deres børn noget at løbe til. Så dem ser vi ikke så meget. Det er den faste del. Så har vi jo hele konfirmanddelen, som nogle af jer kender. Jamen, det kender vi så i hvert fald. Altså konfirmandtiden, der er der forholdsvis mange, som går rimelig pænt i kirke, for at få det der krydser. Og nogle bliver faktisk glade for den tid, de så totalt går der. Og så har vi dåbsmenighed, som jo rigtig tit består af unge familier, søskende og venner til dem, der har fået børn døbt. Så sådan bredt set, statistisk set, ud af de cirka 50 mennesker, der kommer i gennemsnit, der er der mange unge og yngre i hvert fald. Nu ikke vi kalder unge, om det er jeres egen alder, eller man også må være midt i 20'erne eller 30'erne, eller de føler sig stadig unge. Så bredt set er der rigtig mange forskellige aldersgrupper, der kommer. Jeg mener, grund til, at unge ikke kommer i kirke, er på grund af, at de ikke har tid. Kirkegang, kirkelighed. Der er nogle familier herude, som uden tvivl gerne vil mere i kirke, end de simpelthen finder tid til i kalenderen. Begge to har udarbejder, og børn har travlt, og skal man nå så utrolig meget. Men blandt rigtig mange andre, der er det simpelthen noget at gøre med, at vi har fået skabt, hvad skal vi kalde det, en kirkekultur, som er så langt fra det, som I formentlig også oplever som jeres verden. I Danmark har vi formentlig aldrig haft en tradition for, at man går til kirken for at finde venner, for at få et godt fællesskab, for at høre et godt budskab. Det er der nogen, der gør, men det er i hvert fald få. For at opleve glæden i livet, og alle de ting, som man gør i afrikanske kulturer, i amerikanske kulturer, hvor kirken spiller en helt anden rolle. På rigtig mange måder. Så I formentlig også kunne se i forhold til for 2-3 år siden, at jeg også nu et andet sted. Og alle de skift, der sker i dag, som bare går lynhurtigt, der er vi som folkekirke. Mange af os har efterhånden viljen til det, men vi har så ikke rammerne til det. I hvert fald ikke gudstjenestmæssigt, og det er det, I spørger om os. På andre måder har vi, og synes også, vi gør meget, men omkring gudstjenester har vi simpelthen ikke mulighed for, og har ikke lov til at følge med. Men I holder de der politiske gudstjenester? Den der søndagsgudstjeneste, som vi skal holde deroppe, den er systemet, det vil sige biskopper og provster og regelsamlinger og sådan noget, ret enige om, endnu i hvert fald, at det skal være enhedspræget. Men hvad vi så har ressourcer til, både økonomisk og tidsmæssigt, til at lave andre ting, der er vi temmelig fritstillet. Og de politiske gudstjenester, det er jo så en af de ting, vi laver her. Men det er jo ikke specielt unge mennesker. Altså sidste år lykkedes det at få konfirmanderne med på banen, fordi de fandt ud af, at de rigtig gerne ville være med til at lave de der politiske gudstjenester. Og det gjorde det jo til en succes for dem. Og de gjorde det spændende, fordi det blev deres egen tema, og de ville selv udfinde taler. Vi igennem en længere periode har arbejdet med at se, om vi kan skabe en form for gudstjeneste, som unge mennesker gerne vil komme til, uden at skal have et kryds. Så det var vores forsøg på at simpelthen tænke helt fra bunden af. Vi tænker vi ikke ud fra søndagsgudstjeneste, men simpelthen sige, hvad er det, vi gerne vil? Hvordan vil vi ankomme til den her gudstjeneste? Hvilke værdier skal afspejle den? Hvad skal der foregå? Ved du så, hvad nogle af de andre kirker gør? Jeg ved, at der ikke er ret mange, der gør noget for at tiltrække unge. Jeg har gennem mange år lavet ungdomsarbejde, og derfor har jeg hele tiden været opsøgende omkring, hvilke andre sogne kunne vi hente inspiration fra og inspireres af og sådan noget. Mit menighedsråd har lige i aftes besluttet, at nu søger vi dem, der leverer penge, altså vores provsti, om ikke vi kan få en ungdomsmedarbejder ansat. Kirkelig ungdomsleder. Det vil sige, at jeg prøver at finde nogle, udgangspunktet motiverede konfirmander, som gerne vil noget mere. Så får de en ungdomslederuddannelse med et kirkeligt præg, og så håber vi så, at de med den vil
føle sig dygtiggjorte til at gå ind i et ungdomsarbejde, eller børnearbejde, eller gudstjenestearbejde, eller hvad det nu måtte være. Det har jeg kørt nogle år, og prøver at sprede rundt omkring. Men altså foreløbig er der kun ét sogn her på Fyn, som har slået til, og som er ved at bygge det op. Så jeg ved ikke af overhovedet, at der er nogle sogne, der udover konfirmander selvfølgelig, altså det har vi jo alle sammen. Så tror jeg ikke, der er nogen, der har noget ungdomsarbejde. Det kan være, at de en enkelt gang laver en konfirmandgudstjeneste, hvor konfirmander måske medvirker ved at læse nogle tekster, eller lave nogle skuespil, eller sådan et eller andet. Men udover det, så ved jeg ikke, at der er noget. Jo, inde i Sankt Hans, der er faktisk en undtagelse. De har også noget, det IMU, Indre Missions Ungdom, hvor det hedder. Og de er tilknyttet inde i Sankt Hans. Det der, det vi kalder missionsfolkene, typisk går i kirke. Og der er der rigtig mange unge mennesker inde. Også unge familier. Så der har de noget inden for unge. Men det er sådan ud fra organisationsarbejde, det er ikke ud fra, i hvert fald ikke kun ud fra kirkesognet, men der er faktisk noget inde. De laver rigtig meget musik, gospelmusik. Jeg har faktisk ansat en herude til det. Sidste år, startede nu her igen, hun ligger på barsel. Og så man kan mærke, at når hun er i kirken, meget med rytmiske ting, når hun er i kirken, så sker der simpelthen et eller andet, så kan folk bare ikke sidde stille, fordi det er en helt anden måde at synge på. Meget mere glade, meget mere kropslige. Så man mærker, så snart hun spiller og synger, så sidder folk bare og uroligt på bænkene, ikke? Så får man lyst til at bevæge sig. Så det er egentlig måder, vi satser på, og måske også kan få de unge med på. Det vil vi se. Ved du så, hvorfor der ikke er nogen sogne, der gør noget for at tiltrække unge? Altså vi har i Danmark en meget lang tradition for, at frivillige organisationer tager sig af det kirkelige. Har I hørt om søndagsskolerne? Spejderne, tror jeg stadigvæk er kendt, ikke? Sådan bredt, der er flere forskellige organisationer, men der er nogle spejderbevægelser, FDF. Der er noget, der hedder KFM, og så er der kommet det der i nyere tid, det der IMU, jeg lige nævnte før. Alle de organisationer har simpelthen været dem, der ligesom har stået for ungdomsarbejde efter konfirmationen. Men de er enormt meget i krise, medlemsmæssigt, og de kan ikke holde på deres medlemmer. De har en del børn, men det er ikke ret mange år. Og så har kirkerne simpelthen ikke formået at tage over, og jeg hører rigtig tit præster og andre sige, jamen altså unge mennesker, de vil jo ikke kirken, de skal nok vende tilbage. Og når jeg så spørger dem, jamen, hvor ser I, de vender tilbage? Altså statistisk så er der jo ingen chance for, at I tre vender tilbage til Højby Kirke. Jo, måske for at få jeres børn døbt, og senere blive gift, og så måske juleaften. Men det er det, som folk går i kirke i dag, langt de fleste. Så når jeg spørger de der præster og andre godt folk, hvornår de så oplever, at nogen vender tilbage, så vil vi bare sige, at det sker aldrig. Fordi vi simpelthen ikke har det tilbud, der skal til. Jeg kunne forestille mig, at I faktisk ville kunne nyde, hvis I en sjældent gang går i kirke og tænker, at det er sådan en dejlig ro og sådan noget. Men det er jo ikke, erfaringen viser i hvert fald, at det ikke er nok til, at unge mennesker, heller ikke når de ikke er helt så unge længere, begynder at gå i kirke igen. Det sker simpelthen ingen steder. Så en eller anden idé om, at de vil jo ikke lige nu, og de har så meget, der er gang i så meget, og de er et andet sted i deres liv og sådan noget. Og jeg bare tænker, jamen hvis ikke vi formår at fastholde jer efter konfirmationen, jamen så er I et andet sted 3 måneder efter, så har I næsten glemt, hvad vi lavede, og alt det her med Gud, og så sker der måske noget lige omkring fødslen af det første barn, fordi det er bare kæmpestort. Og så vil konen gerne have hvid kjole på i kirken, og så skal vi skabe en smuk ramme til det, og det er også vældig fint, men det bliver ligesom ved det. Der er ikke, forventningen er ikke større i folkekirken, tror jeg kan sige. Børnene begynder ret gode til, men unge er der ekstremt få at tage fat.